Kære alle sammen, Danmark befinder sig i en meget alvorlig krise. En sundhedskrise, en økonomisk krise og også en krise i forhold til de sociale indsatser, som er afledte heraf. Mennesker med udviklingshandicap bliver meget hårdt ramt, både sundhedsmæssigt, men også alle følgevirkninger af sundhedskrisen. Og det ved I jo selvfølgelig som pårørende og som mennesker med udviklingshandicap. Der er en masse spørgsmål, der trænger sig på. Hvad skal der ske, hvis mit barn skal indlægges på hospitalet eller i karantæne? Må jeg besøge min pårørende i bofællesskabet? Og hvis han eller hun kommer hjem, kan de så komme tilbage til bofællesskabet? Der er rigtig mange spørgsmål, som vi forsøger at løse i livsrådgivning og i aftentelefonen. I skal selvfølgelig stadigvæk fortsætte med at bruge de her muligheder. Vi samler op på informationer både i sekretariatet og ude lokalt, og vi forsøger at videreformidle de mange spørgsmål til relevante myndigheder. Det er en svær tid, vi befinder os i, og det er selvfølgelig vigtigt, at vi lytter til myndighedernes råd. I kan følge med på Levs Facebook-side, på vores hjemmeside, og selvfølgelig især på myndighedernes hjemmesider. Her skal vi følge de råd, der gives. Men samtidig er der rigtig svære spørgsmål, som vi skal forholde os til som pårørende, og dem sørger vi for at få sendt videre til relevante myndigheder. Pas på jer selv derude, og pas især på alle andre.